Jeg har taget banana, ja. Også noget med det. Viola, hold på. Din mor sagde jo, at det ikke måtte tage lang tid. Nå jo, okay, små med den. Hvad? Lad. Tag sådan en her. Hun var ikke helt klar, at du skal sige noget. Okay, kom så, væk ind. Jeg tror, jeg giver den. Det er allerede spist. Kom med. Okay, jeg tager en med banan milkshake. Men du sidder og laver, Viola. Eller nærmere pivshake. I min mund. Og den ser sådan her ud. Jeg har sådan en. I får det bare ikke, og vi vågner. Vi vågner ikke, når vi vågner. Ja. Sned. Du skulle vågne klokken 9 lige præcis. Nå, okay. Nu er det nu, vi skal prøve at smage den af sodavand. Jeg hælder den lige op. Det er hvid. Nej, det er blå Fanta. Hvid Fanta. Hvid Fanta. Det er en hvid Fanta. Ja, den er hvid. Den er sgu. Og så dipper vi vores vand. Okay, Pia, jeg starter med at smage. Det var meget. Det smager virkelig godt. Bedre end cola. Opfit det der bjælleri. Væk til væk. Væk. Vi er i gang med at lave en slik-challenge her. Eller cool challenge. Jeg siger igen. Se, lever lækker. Julia Sofia, jeg elsker dig. Du er min yndlings-YouTuber. Måske synes jeg, er lidt fjollet. Men sådan her plejer ikke at være. Det er hende, der startede det hele. Og igen, se lige hvor lækker jeg er. Start it up, okay? Okay, det var så det for i dag. Det var det for i dag. Hvad skal vi til? Hej. Det var rigtig. Hej alle sammen. Vi har lige spist mega meget slik. Det her er et stykke af dem. Vi er helt flade. Nej, vi er ikke. Hej. Jeg er helt pæn. Jeg kommer. Someone get loud, a little loud. Shove it up on the roof. Time to not get loud. To top. I'm following the rules my let it up. Oh. Jeg tror, den er færdig. Nej, færdig. Har du hele tiden siddet der? No. Nej, jeg hørte kun det, hvor du sagde, my fair, lidt op. Jeg skal skylle min mund.
Det er det tyggegummi. Se. My name is Skylar. Let's see. En dag senere. 2 dage senere. Hvor er det dejligt at vågne. Jeg er helt udmattet over i fredags. Jeg har lavet taste-test. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Jeg vil smage på en lille karamel. Det smager dårligt. Ej, den smager faktisk mega godt. Hej. Hey! Hej alle sammen. I dag skal vi lave lidt dansetrin for jer. Klar, 3, 2, 1 og whoop-a-doop-a-doo. Here to time of my life. Hej alle sammen. I dag skal vi lave lidt dansetrin for jer. Klar, 3, 2, 1 og whoop-a-doop-a-doo. Here to time of my life. Hej alle sammen. I dag skal vi lave lidt dansetrin for jer. Klar, 3, 2, 1 og whoop-a-doop-a-doo.